hverdagen. Det betyder, en af de ting, det betyder, det er, at jeg ikke drikker alkohol. Og jeg ryger ikke, og jeg drikker ikke kaffe og te. Der er mange, der ikke ryger i dag. Der er måske mange, der drikker alkohol, men vi drikker ikke alkohol og kaffe og te. Og det er en af de ting, det betyder. Det betyder, at jeg forsøger at læse i skrifterne hver dag. Det er ikke altid, det lykkes. Men jeg prøver at læse i Bibelen, eller Mormons bog, eller nogle af de andre skrifter, som vi har. Jeg prøver også at bede mine bønner hver dag til Gud. Generelt prøver at efterleve de 10 bud, som vi alle sammen kender. Det er nogle af de ting, det betyder. Og alle, som har været i templet, de går med noget særligt undertøj. Det er noget undertøj, som hjælper os til at huske på, hvem vi er. Ja. Ligesom hvis du går i folkekirken om søndagen, så ser du en præst, han har en præstekrav på og en sort kjortel. Ja. Hvis du tager i den katolske kirke, så har han en anden dragt på, ikke? Som fortæller, at han er præst. Ikke? Vores undertøj, det hjælper os til at huske, hvem vi er, at vi er Guds børn, og vi har et formål her i tilværelsen. Og den tro, som vi har i kirken, det er den, som giver mest mening for mig med vores formål. At vi er Guds børn, vi kommer fra Gud, vi var hans åndelige børn, inden vi kom ned på jorden. Og vi er her for at lære, om vi stadigvæk vil følge Gud. Og så har vi mulighed for at komme tilbage til Gud bagefter, hvis vi gør det, vi skal. Ja. Så det er det, der giver mening for mig, og derfor så har jeg valgt at blive ved med at være medlem af kirken. Men jeg har 5 børn, så og der er 2 af dem, der er ude at rejse nu, ikke? Men så er 2 af dem med i kirke i dag, og så er der en, der er derhjemme. Ikke? Og det er jeg da ked af, men han er 13 år, og der er noget, der hedder en fri vilje. Og det er jo men det har du også hele tiden sagt til dine børn, eller hvad? At de må selv vælge, om de vil med? Ja, men altså, det kommer helt af sig selv, for på et eller andet tidspunkt siger jeg, skal jeg nu med? Ikke? Altså, jeg håber, at jeg gerne du vil, men jeg kan jo ikke hive dig med, hvis du ikke vil. Så, og så er det jo nogle af dem, der nogle gange bliver hjemme. Ja. Så må vi se, hvad de finder ud af. Han siger selv, at han ikke tror på Gud. Så må vi se, om han bliver ved med det her. Men han er jo stadigvæk min søn, så det er farligt. Det afhænger lidt af, hvad du har lavet hernede på jorden. Vi forestiller os, at der er mange forskellige grader af riger eller herligheder. Der står et eller andet sted i skriften, at i Guds hus er der mange boliger. Og Kristus han gik hen for at forberede en plads til os. Så vi alle sammen kommer det sted hen, hvor vi har gjort os fortjent til, kan man sige. Også gennem det liv, vi har levet her på jorden. Et sted, hvor vi vil blive glade, og hvor vi vil have det bedst, hvor vi befinder os bedst. Og det kan være hos Gud, det kan være i et andet rige. Men alle de riger, som der er mange af, det vil være et sted, hvor det vil være godt at være. Ikke også? Så, men det vil være meget forskelligt, hvor vi kommer hen. Ikke også? Men vi vil leve videre, og vi kan have mulighed for at leve videre som familie, hvis vi kommer tilbage og lever hos Gud. Så.